fade ins the status all. Jeg kan ikke kunne sangen. Please carry my Oliver. Slut min røv. Nej, det gider jeg ikke. Please bare gør det. Lad være med at spørge om det. Kom nu. For evigt. Måske for evigt. Skal vi sutte hinandens røv. Og når i morgen bliver horny. Og Rasmus får en gren. Nej, jeg er det værste er faktisk, jeg optager det her lige nu, jeg ved ikke. Memories. Jeg skal selv have for at danse den. Memories. Ah nej, jeg kortede det mest ud. Ikke det her dog. Shit, damn, du har et våben, læg dig ned, det er politiet. Ingen defense i den her jury her. Det er bare sådan en skyd. On me. Har du snake cam? Jeg har altid snake cam. Har du snake i boots? Ja. Der er en slange i min søvlej. Fuck, jeg er gammel. Fuck, jeg er et barn. Og herover den er jeg, okay. Sorry. Come on, we get over here. Ingen debriefing, det er bare... Oh shit! Get down on the ground, motherfuckers! I'm a certified police agent, mother. Get the fuck down, bitch! I said get down! Holy shit, I'm getting shot at! Oh my god, I've never been in a fire like this! Oh my god, this is horrible! Shit, we're alive! I thought we'd be dead by now. Or we're not. Jeg lige dræbte sådan 3 mennesker med en fucking gun. Officer down, what the fuck just happened? Are we good? Nå ja, oh my god. Oh my god, der var en, der var sådan en suspect, der havde med taser sådan noget. Åh ja, vi var så fucking cringe, men det var så fucking cringe. Oh man. Vi gjorde det i 8. klasse, kan jeg huske. Åh, 8. og 7. klasse. Vi... Måske oh my god, for i... Ja, fuck, ej, hvor kan vi holde ud, hvor kan jeg virkelig. Jeg kan ikke gå for, nej. Rammer jeg nogen? Egentlig ikke, for du rammer ikke nogen, de er alle døde. Oh. Well, du har lige spillet, du har lige spillet ammo fucking på kamera. Oh. Jeg går med snake cam. Nå. Racing. Reloading. Oh! Oh my god, min ører, fuck. What the fuck? Åh, min ører. Okay. The briefing mission. Yeah, sir. Yes, sir. Dab on him. Renegade. Renegade. So basically, briefing. We have firearms. And we're... legally allowed to use them. Yes. Are you ready for the mission? Yes, sir. Please point, don't put a gun on me. I shall check with the spy cam. In front of us. Yeah. Then some people. Are you ready to breach? I'm ready to breach, sir. Firing. What the fuck was that, sir? That's one arm less. One less arm subject. Huh? I don't believe it. What did? Jeg kan ikke se fordi mit headset er helt foggy. Åh, det går for så det går så meget i sådan. Get down on the ground, now! On the ground, now! Beta, little beta!
totally mit headset. Ja, det er sgu også. Oliver alene, så jeg kan faktisk skubbe folk, mens jeg er i ghost form. What? New det er faktisk den, riffle, de bruger i Afghanistan. Oh. Amerikanere bruger jeg i Afghanistan, så ikke danske soldater. Så vi afprøver den, det er fordi den har scopes på. Men den er sgu lidt mærkelig, jeg kan ikke holde herude, jeg kan kun holde her. Skulle jeg resten af det. Er det godt? Jeg burde snakke igen på. Ja, jeg sætter mig med scopes. Fuck af, men ja. Jeg går full knees, Markus. Vi går full in. Swat team nu, no cap. Ja, vent. Der er ikke nogen. Åh. Åben. Det kan jeg ikke. Vi skal... Fuck. Ja, det er lukket. Jeg kan bare høre den der fucking blazer der. What the fuck? Ja, I'm sorry. Jeg bruger flash. Get down on the ground. Hands now. Where I can see him, pal. Hands where I can see him, pal. Oh my god, Marcus. Fuck, man. Har du andre mods på eller sådan noget? Nope, men jeg kan download. Og det kan du også. Jeg går ind og finder machine gun. Ses lige med. Der er også mange andre guns, de er rimelig fede. Tager du snake? Ja. Det kan godt være, vi skyder ikke her. Jeg breacher bare normalt, fordi... Så kan vi lukke døren her igen, efter vi har finished en del gutter. Mhm. Okay, så der er to dytter, der står ved døren med det samme. Så en med AK, og en med normal pistol. Så vi skal bare lige sådan dræbe dem lidt hurtigt, så kan vi sådan slippe for resten lort op. Okay, lad os prøve at tage det... noget realistisk. Ja. Kan vi prøve? Altså, det er vigtigt, at vi har det mindste, når vi går derovre. Ja. Altså, selv derovre vi også nødt til at se, men det går vigtigt, at vi har mest herovre af. Sådan. Vi vinder, vi vinder for det meste, når vi går herover alligevel. Fint. Hvad med du breacher der, så tager jeg dem her ned af, og så går jeg hen til dig bagefter, okay? Okay. Så er jeg bare stille og rolig. Ja. Huh? What, Marcus? I don't know. Vi kan prøve igen. Så tager vi den her vej, den her. Okay, hvad? Tager du den vej? Jeg ved ikke, om jeg er så vild med SMG'en, men den er rimelig cool. Skal jeg tage den anden vej så? Det er så. Hvor er du henne? Nå, hvor er den? Get down on your knees. Double shotgun. What the fuck? Jesus fuck. Marcus, what do we do? Hvordan gør jeg? Altså, hvad? Okay. Vi bliver så spillet en fucking safe, basically. Ja, ja, meget, meget, meget safe. Altså, Oliver, vi kunne jo gøre det den plan, du havde før. At vi gør det, når vi sådan tager hver vores område. Men Oliver, vi kunne også gøre det mere, hvor vi sådan... Hvor vi gør det på den måde, at vi tager hver område sammen først. Så går vi ind for hver vores område. Hver for sig. Okay. Og så kan vi sådan se, om vi kan sådan få hele, hvad hedder det? What? Men, oh my god. Get your fucking shit together, man. Okay, okay, jeg går lige gennem briefing her, okay? Jeg er klar, klar. Aha. Uh-huh. Godt så. Planen er, vi går derover først, og så tager vi det, også det område, okay? Så tager alle de mindste derovre. Så går vi efter herover og tager alle de mindste derovre. Og så går vi så ind hver vores område. Og så tager ned de fleste enemies, vi kan se. Okay? Godt så. Put your hands up and get down. Hands where I can see him, pal. Get down on the ground. What the fuck? Let's go. Ja, lad os prøve igen. Men jeg prøver bare at få alle folk sådan neutralized, men... Hvorfor kan jeg ikke sige noget? Fucking crap. Men jeg har en... Hvad er det? Get down on the ground. Yo, jeg...
Du stabbede mig lige. What a bitch. Jeg vil lige prøve med glocken, fordi den... Jeg kan anvende til at skyde longer ranges med den her. Alright. Sådan der. Nå, næste område. Hold din kæft. It's about sending a message. Put your hands up and get down. Jo, vi fik en af dem, This is the police. Sådan der. I'll kill you. Are we good? Ja. Står op for en terrorist. Okay. Du går ind herfra, og så går ind fra den anden side, eller hvad? Det kan vi godt sige. Godt så. Op på spor, ikke? Ja. Go. Nej, ikke endnu. Oliver, what the fuck? Så du kan lige go? Nej, det sagde jeg sgu ikke. Men du må godt gøre nu, i hvert fald. What was that? This is the police. Jeg er nødt til at finish ham, jeg prøvede virkelig. Alright, man, alright. Bitch. De er begge to ved at få dem, og så kom du, og så begyndte de bare sådan at vende sig om. I don't know. Er du død? Nope. Jeg kaster flash over for at hjælpe dig. Wait. Nej, jeg havde kastet den op. Get down on your knees. Så længe vi bare får lidt af dem, så er det fint. Bare vent. Fuck. Put your hands up and get down. Bad. Fuck. Okay, planen virkede det mindste. Whoa. Hands where I can see him, pal. Too easy. Fucking bitch, dude. Du har legit en dump. Hvad er din plan? Din fucking... Oh my god, dude. Oh fuck. Jeg går ind med næverne. Bruce Lee style. Hey, det kunne faktisk godt du. Eller lad mig pepper spray. Hvad? Melee try only. Melee forsøg only. Yo, what the fuck? Kom lad. Run down, buddy. Oh my god. No way! Okay. On the ground, now! Oh! Jeg gjorde det! Oh my god. En Marjani date. Okay, load out, skal du også have en pepper spray, så gør vi det på den måde. Jeg er klar med milevåbnet. Har du også pepper spray? Oliver. Okay, så... Okay, Marcus, jeg ved ikke sådan... Lad os prøve at tage den anden vej. Ja, okay. Let's go. Fordi, altså, selvfølgelig bliver vi nødt til at skyde, hvis det er. Put your hands up and get down. Oh, sorry. Fuck. Feels bad, man. Feels bad. Tænker bare, vi bliver nødt til at proceed hurtigt. Fucking mongol. Ikke push mig. Oh, okay, whoop. Det virkede. What the fuck, dude? De giver ikke engang chancen, at de ved bare, du er der. Sådan. Straight up. Oh my god, dude. Er du død, eller hvad? Ja. Yeah. Oh. Get down on the ground, now. Hands in the air! Get down on your knees! Hands where I can see on him! On the ground, now! I got you. On the ground, now! He gets the flash over. Get down on the ground, now! Shit! Put your hands up and get down. Der er helt vildt mange gode herinde. Ja. What? Jeg tror den eneste bedste med at måske gøre det på. Den er låst. Oh!
Okay, det var en god måde at gøre det. Bare ud. Til der, Marcus. Oliver. This is Sparta. No wait, this is America. This is America. Look at my double belt. Look when I shoot it now. Look when I fuck it now. Oh yeah. And this is America. My foot's are dancing now. I got shot in the head by a deagle instead. Double barrel shotguns everywhere I go. Shooting on my friend. You don't know what that is. Oh, that glass dog. Body. Oh my god. Yeah.